Varför kan ni inte sätta upp? Markus, varför lander du også så langt væk, seriøst? Fordi at jeg sagde, at jeg skulle lande nu, og så landede jeg. Der er nogle af de der special. Måske han ændrer noget. Virkelig ligner jeg så stille, så headshotter han mig. What the fuck? Han er over i et andet hus. Jeg tænker lige på, hvis jeg vil lige... Guys, jeg kommer for at få mit kill. Jeg kommer for at nakke mig. Hvor er Mads henne? Jeg kan se noget! Hjælp! Hjælp! Åh, nu faldt jeg ned igen. Jeg er opdateret. Guys, nej! Jeg var der lige deroppe! Hvad fucking... Come on! Nej, hvor er det? Kom nu! I er så langsomt! Jeg var deroppe. What the fuck? Jeg var deroppe. Du skulle bare snakke, at du var oppe. Oh. Jeg sagde, jeg var op på taget, og han kom op på taget. Ja, det var faktisk efter på taget. Åh, jeg ser ham løbe med Benny. Nej, det var en burst. Han sidder på tabfighter. Det var en burst. Åh, det var en burst. Åh, han slår mig med en wrench, han får C4 mig. Jeg er på vej derhen, Der er fucking langt. Men, kunne du ikke skyde ham? Jo. Eller jeg var i gang med det, men han var væk. Han var bag det der hegn. Nej, hvor han? Han stod midt ud i det hele. Ikke for mig. Jeg var fucking 200 meter væk. Ja, men hvordan kunne du skyde en eller anden? Der, Mars, kunne du ikke se det sted? Jo. Men, det